kom turen til Chinatown, som ligger lidt syd for East Village, Trevor. Og hvad der er bemærkelsesværdigt, det er, at det er virkelig, virkelig afgrænset. Det er sådan, det er helt tydeligt at se, fordi her på min venstre side har vi Chinatown, og den fortsætter den vej ind. Tak til hånden. Hvis man drejer lidt til højre, kan vi se her, at der begynder Little Italy. Og det er ret tydeligt at se på for eksempel skinke, skinkeshow, skinkeosteshow, og så videre, ikke? Fantastisk, at man så tydeligt ligesom kan se. Nu er det vores territorie, nu hedder det Ferrara, og ikke, det hedder ikke Che eller noget. Meget vildt. Hyggeligt sted.